rigtig flot præstation af drengene. Jeg synes, at de var enormt dygtige til at holde det, vi har aftalt, og de tanker, vi har haft omkring, hvordan kampen kunne forløbe, om vi kunne stresse franskmændene i deres possession-spil. Og jeg synes også, at vi var rigtig skarpe til at komme frem til chancer. Det ærger mig en lille smule, at vi ikke kan åbne kampen med en scoring eller to. Så kunne jeg godt have tænkt mig at se, at franskmændene skulle stresse endnu mere og komme endnu mere frem på banen. Men alt i alt, så, og det kan jeg også mærke på drengene i dag, de er både stolte og glade over, at vi har fået en fornuftig start. Svenskerne er et rigtig, rigtig solidt hold. De har altså nogle rigtig dygtige spillere frem i banen, specielt Asolo, deres angriber, er enormt hurtig og enormt giftig og lavet to mål mod England. Så det er klart, at ham skal vi have enormt godt styr på, hvis vi skulle miste bolden på vej fremad. Han er enormt hurtig, som sagt. Ellers så synes jeg, at det er et hold, som er godt organiseret, fysisk stærke, så det er klart, at vi skal være kreative og dygtige til at flytte bolden og bevægelige for at skabe muligheder selv. Men et godt hold Sverige med streg under hold, og så har de så lige Asoro på top, som kan man sige er deres store individualist.